I uge 26, altså fra mandag den 26. juni til og med fredag den 30. juni, skal børnene til noget nyt i jeres pris IK, nemlig til JIK Camp. Campen er for de 8-15-årige, og den bliver afholdt på anlægget ved Møllegårdhallen, altså der, hvor jeres pris IK har nogle af sine baner. JIK Camp 2017 er for både piger og drenge og finder sted dagligt i tidsrummet kl. 9-15. Det er rimeligt i pris at være med, kun 1.300 kroner for hele ugen, og det er så inklusiv frokosten, som hvis man ønsker det kan fravælges. Her bliver det så 250 kroner billigere. JIK Campen afløser på den front den Liverpool-skole, som har kørt i JIK 3 gange. Men hvor alle var klar over, at sidste års Liverpool-skole var den sidste, som formand Lenny Hansen bebudede dengang. Det er jo 3. år, så nyhedens interesse er også lagt sig. Det er også derfor, det er det sidste år. Så skal vi prøve noget nyt. Så prøver jeg noget nyt. Ja. Let's go! Til gengæld har JIK engageret en virkelig kapacitet til at stå i spidsen i år, og det er ingen ringer end Michael Madsen, som ved alt om fodbold, ikke mindst på grund af sin baggrund. Jamen, jeg har spillet fodbold siden jeg var 5 år, og har levet af det siden jeg var 18 år, og stoppet som 33, tror jeg det var, på grund af en skade. Ellers har jeg været professionel i Italien, og Tyskland og Superligaen i mange år, og de sidste år, mange år har jeg været træner i de forskellige divisioner, og har stort set kun beskæftiget mig med fodbold og A-trænerlicens, så jeg er en rigtig, rigtig det, man kalder en fodboldnørd. Nu venter man et deltagerantal på mere, end en træner kan klare alene. Altså i hvert fald 2 trænere med, yderligere en, altså, og så mig selv selvfølgelig også, fordi vi vil gerne også ned i detaljen. Jeg er udmærket godt klar over, at fodbold er en leg, og det skal det også være, og de skal nok få lov at lege og lave konkurrencer, men hvis vi ikke sådan kan lave nogle aftaler et par timer om dagen, hvor vi i hvert fald går ned i detaljen, så man føler, at de også får noget med i rygsækken, når de engang er færdige med fodboldkamp, og siger, okay, jeg har altså lært nogle ting, samtidig med, at jeg har haft det sjovt. Det er ligesom det tilgang, jeg har til fodboldskolen, og det har jeg gjort i mange år, og det plejer at fungere. Hvor mange spillere vil der være? Det er som end ikke bare det egentlige fodboldspil, det her handler om. Du kommer til at få noget socialt med en masse andre børn. Og du kommer til at få nogle top-engagerede trænere, som rigtig gerne vil give dig en masse færdighed fodboldmæssigt, men også give dig noget sociale egenskaber omkring, hvordan man skal begære sig med andre børn. Og så skal vi have en masse sjove konkurrencer, hvor vi skal have det sjovt sammen, og vi skal spise sammen og have det sjovt. Og så frem for at sidde og spille PlayStation hjemme, så vil jeg hellere ud og spille fodbold 6 timer om dagen og møde en masse andre mennesker og nogle engagerede trænere. Tilmeldingen foregår i det særlige afsnit, der er på JIK's nye hjemmeside. Ny, i hvert fald designmæssigt, og hvor du kan følge det hele omkring JIK Camp 2017. Sidste tilmeldingsfrist er Kristi Himmelfartsdag, torsdag den 25. maj.